Og ja, hej. Det er Obi-Wan Kenobi med en tutorial, hvordan I downloader det her filmprogram, som jeg bruger. Det er bedre end Fraps. I søger på det her, klikker på den der. Hvis I ikke gider til det, kommer der et link. Og så trykker I download now eller download her. Og så skal I bare trykke A, acceptere og det der. Jeg har det, så jeg kan desværre ikke. Hvis I klikker på den der, kan I ændre farven på skærmen. Hvis nu jeg skærmen lidt mørk eller en grund, så kan I sætte bogstaver ind dernede. Hvis nu I kan have lyd, med dig, det kan I så skrive derinde under. Hvis ikke, så er der det her expressbøn, audio DVD, data DVD, audio DVD eller sådan noget. Så vælger I den, så kan I brænde now disk, copy det, add folder, så kan I brænde det I vil have. Og så er der det, sådan der, ja, det. Så har I den her, hvor at I kan lave jeres film om med livet og sådan noget, ja. Det ved jeg ikke helt, hvordan man bruger. Men hvis I har nogle spørgsmål, må I gerne sige til, så hej.